til en metroseksualitet er blevet mere og mere populær, og den nye mode er steget meget de seneste år. Det betyder også, at der kommer flere kosmetologer og skønhedsklinikker, som der kun er egnet for mænd. Vi har sendt Steffen Jensen på besøg i Men's Room, som ligger på Nørrebro. Og vi står her i Men's Room på Nørrebro, hvor jeg har fået lov til at interviewe Tjerno. Og Tjerno, hvordan er det at få lagt den her ansigtsmaske? Det er utroligt lækkert. Jeg ved jo, at det hammer godt ud bagefter. Claes Thomsen, du er ejer af den her skønhedsklinik. Ja. Kan du fortælle mig kort om, hvordan du har lagt den her ansigtsmaske? Jeg har startet med at bringe creme op med lidt vand. Så smører jeg ud over det hele hans ansigt, men ikke i øjnene og læberne. Og hvor mange mænd kommer sådan cirka om dagen? Der kommer 10-12 stykker. Det er alle på fra 16 til 80 år. Og lige for at vende tilbage til dig, Tjerno, dit udseende, hvor vigtigt er det for dig? Det er rigtig vigtigt. Jeg arbejder som model, så jeg lever af mit udseende. Og hvor mange gange er du her i ugen? Jeg har 3 gange i ugen. Tak for det begge to. Og vi vender tilbage til Jes Dorf i studiet. Vi har spurgt nogle 8. klasses drenge på Spjald skole om, hvorvidt de går op i deres tøj. Som vi kan se på statistikkerne, er det 62% af drengene, der går op i sit tøj. Ingen drengene, der har noget imod metroseksuelle. 62% af drengene går op i mode, og 69% af drengene bruger hårprodukter eller plejecreme. Vi har været på gaden for at spørge, hvad normale folk egentlig siger til metroseksuelle. Lad os gå til dig, Steffen Jensen. Tak for det, Jes Dorf. Og vi står her med Jakob Falk. Og Jakob, hvad synes du egentlig om metroseksuelle? Jeg synes, det er fint nok, at de går op i sig selv. Det er jo deres livsstil. Hvad med dig? Går du også op i dig selv? Nej, ikke så meget. Hvad med, når du bliver stor? Kunne du tænke dig måske at blive fuldblods metroseksuel, om man så må sige? Nej, det tror jeg ikke. Tak for det. Og vi har fanget en Jakob Bæk. Og Jakob, hvad siger du egentlig til metroseksuelle? Jo, det synes jeg, de skal have lov til. Hvad med dig selv? Går du også meget op i din krop og din hud? Nej, ikke rigtigt. Og du er helt sikker på, at du ikke træner? Fuldstændig. Hvordan kan du så have fået dem her kæmpe muller her? Jeg tror, det er arbejde. Nå. Tak for det, Jakob. Også fanget en Frederik Jensen. Og Frederik, hvad synes du egentlig om metroseksuelle? Jamen, hvis de gerne vil det, så er det okay. Hvad med dig selv? Går du meget op i dig selv? Nej, det vil jeg ikke sige sådan. Jeg gør. Okay. Hvad synes du egentlig om, at de går på skønhedsklinikker og retter øjenbryn og ansigtsmaske og diverse ting? Jamen, det er stadigvæk, hvis de gerne vil det, så skal de jo have lov til det. Jo, tak for det. Og så over til sporten. Tak for det, Jes. Og Christian Eriksen har